Hej alle Plan 3-kursister. Hej Plan 3-kursister. Hej Plan 3-kursister. Vi er i gang med at planlægge en helt vild forrygende og fantastisk weekend. Ja. Det bliver vildt fedt. Hvad skal der ske af forrygende og fantastiske ting med det? Altså vi skal jo faktisk gakke og fjolle. Ja. Det glæder mig meget til. Hvad skal vi lave mere på? Gakke og fjolle, og ikke mindst så skal vi se hinanden igen. Og vi skal hygges. Kommer vi også til at se den fra time så, hvis man kommer som kursist? Det kan da godt være, at man gør det. Det tror jeg nemlig, man gør. Ej, så skal teamet og kursisterne se hinanden igen. Kommer man også til at se nogle af dem der, der har lavet plan 1 også? Bare lige for hele teamet er der måske? Ja, det tror jeg nok. Vi inviterer alle, vi kan komme i tanke om, der kunne være spændende at komme på den. Ja, så alle fra teamet, og så jer, plan 3 kursister. I skal med. Alle sammen. Vi glæder os til at se jer rigtig meget. Hvornår er det nu, den her weekend, den er så? Det er den første weekend i februar. Den første weekend i februar? Ja, så den skal I holde fri i plan 3 kursister. Kunne det være 4. 5. 6. februar? Ja, det er også en fast weekend i februar. Det lyder rigtigt. Det kan også være den 3. 4. 5. februar. Det klipper vi lige lidt. Nå, jamen hvor er det nu, den skal være henne, den her opfølgingsweekend? Nå ja, opfølgingsweekend. Ja. Det er jo på Hyggedam i Gelsted. Ja, det er en rigtig flot hytte. Hvor er det nu, at det ligger henne, det her Hyggedam? Ja, i Gelsted. Eller lidt uden for Gelsted. Og det er midt på Fyn, du. Nå, okay. Så vi skal være på Fyn den her gang. Ja, det er meget. Ej, hvor fedt, det er jo lige midt i landet. Det er rigtigt, så det er meget smart. Så kan alle plan 3 kursisterne jo komme. Det er pisse smart. Ja. Hvordan er det, man kommer derhen med det egentlig, tænker jeg på? Det er ved at tage et tog til Odense, og så skal man med et mindre tog til Gelsted fra Odense. Ja. Eller måske fra Fredericia, måske. Ja, man kunne også godt fra Fredericia. Så nu kommer fra Jylland. Ja, det er rigtigt, Anders. Hvis man kommer fra Sjælland, så skifter man i Odense til et mindre tog. Og hvis man kommer fra Jylland, så skifter man til et mindre tog i Fredericia. Ja, ja. Og så mødes vi alle sammen på Gelsted station. Og så samles vi på Gelsted station. Der skal nok komme mere info om, hvornår vi vil have jer på Gelsted station. I skal nok få en indbydelse. Hvad så, hvis man bor i Odense? Så tager man bare toget fra Odense. Hvad så, hvis man bor i Gelsted? Så møder man bare op på Gelsted station. Ja, det er ret nemt. Eller tager toget til Odense, så tager toget til Gelsted. Det må man tælle om. Der kommer... Det vil være lidt fjollet. Ja, ja, det vil være der kommer en der kommer en indbydelse til den her weekend. Hvornår den kommer, det... Vi er i gang med at brygge på den nu. Ja, det er derfor vi er her den her weekend. Det er simpelthen for at planlægge det her. Og brygge. Og brygge. Og når vi er færdige med at brygge, så kommer indbydelsen. Med posten hjem til jer. Hjem til dig. Dig! Og så skal vi snakke noget om jeres projekter. Ja. Og høre, hvordan det er gået med det. Vi er sindssygt spændte på at høre om jeres projekter. Det bliver pisse fedt. Vi skal selvfølgelig nok snakke med jeres vejleder inden, men vi glæder os til at høre om alle jeres projekter og hvad I har gang i jeres troppe. Ja. Oui. Vil du være med på filmen, Jeppe? Så kan du lige komme ind og sige noget sweet nu. Du skal gå ned foran kamera, så skal du sige fuck hvor sweet. Fuck det bliver sweet. Må jeg også komme? Fuck hvor sweet, man! Hej hej!